de stadig i vandet. Du har den. Nej, ind i midten der. Kan du ikke se det? Lige til venstre. Jo. Og hvor er Bubu? Lad mig. Hvor fuck, de kørte den ned. Ja, tak. Det kan lukke ikke, for den der vind rundt, og den kan meget. Det er det diesel. Får man bare sig regn og sådan noget. What the fuck? Nice. Yes, så er der ikke.